Dengang far var dreng, der var der rigtig drenge ting. Vi skød øjnene ud på en anden båd med luftgevær og pin. Nytårsaften smang vi fingrene af med fyrværkeri. Det sagde bang og bang og bang, og så var der også verdenskrig. Dengang far var... Jamen, vi startede med at arbejde sammen med Troels Trier lige omkring år 1000-skiftet, altså for 20 år siden, og derfor så fejrer vi også 20 års jubilæum i dag for vores samarbejde, samtidig med at han fylder 80. Og jeg kontaktede Troels, fordi jeg blev opmærksom på, at han var gået i gang med at male sine modifikationer, som han har arbejdet med på det derværende tidspunkt. Det var gamle skovstykker og så videre, som han malede videre på. Og ja, lidt alle jordens modifikationer fra tidernes morgen. Og så har vi egentlig med 2-3 års mellemrum holdt separate udstillinger i vores galleri siden. Og Troels stil har jo så udviklet sig via, kan man sige, altså nærmest tegneseriebilleder, og så til den stil, han arbejder med i dag over tid. Vi har været rigtig, rigtig glade for at arbejde sammen med Troels. Han er dejlige mennesker at arbejde sammen med. Jeg synes, det er nogle fantastiske billeder. Glade og sjove billeder, men faktisk også værker, som indeholder en masse alvor og noget tanke omkring blandt andet nogle af de aktuelle ting, der sker, altså med klima og så videre. Det har jo altid været en af hans hjertesager. Der er nemlig humor og alvor, og nogen vælger kun at se humoren, og andre vælger at se begge dele, men næsten alle værkerne rummer faktisk både humor og alvor. I den stil, han arbejder i dag, det er jo faktisk de storyboards, som de selv brugte, da de lavede film i tidernes morgen. Så i stedet for at skrive en hel masse tekst ned, at nu skal den ene gøre sådan og så videre, så tegnede man det som storyboards. Og det er faktisk det, der har inspireret Troels til at male den stil, som han gør i dag. Men han laver jo ikke kun malerier, han laver også keramik. Ja. Det elsker han at arbejde med. Ja. Det er meget tidskrævende, og derfor så bliver det ikke altid til så meget, som han gerne vil. Jeg tror faktisk, det er ved at være et par år siden, at han har lavet nyt keramik. Men vi har samlet en del sammen til udstillingen her. Og så laver han også grafik? Ja, altså han er jo faktisk udlært grafiker i tidernes morgen på Det Kongelige Danske Kunstakademi. Det var egentlig det hele, det startede med. Det var jo grafik og politisk kunst i forbindelse med Røde Mor, der var i gang sætteren for det hele. Troels, engang var du jo meget kendt fra Røde Mor. Nå ja. Men i dag, så er du gået over til Grønne Mor, eller Grønne Far. Grønne Far, ja. Jeg lavede en tur. Jeg begyndte at være så lidt til at tage ud og spille igen, det er jo 15 år siden. Men der lavede jeg en tur, der hedder Fra Røde Mor til Grøn Far. Og i anledning af det, så er der lavet brygget en øl, specielt til mig, i anledning af min 80 års fødselsdag, som bliver udgivet nu her på Bell Art Gallery, specielt her til den her udstilling. Og jeg glæder mig som alkoholiker, der er det jo en stor ære for sådan noget oplevelse noget der. Hvordan har du egentlig fået kontakt til sådan et landgalleri? Det har jeg lige lå før i Horsens, og jeg har i rigtig mange år udstillet med dem og hos dem, og de har åbenbart en dårlig smag, ligesom så mange andre, som gør, at det egentlig er gået faktisk rigtig godt, og derfor synes jeg, det var passende at holde min jubilæumsudstilling her. Men du maler jo ikke kun. Du laver også... Jeg er multikunstner. Jeg har lavet alt muligt forskelligt. Jeg mangler egentlig bare ballet, men jeg regner med, at der vil være noget seniorrabat på balletskolen. Endnu en gang hjertelig tillykke med fødselsdagen. Tak skal du have. Kan I se en grøn far? Ja. Okay. Jeg er lige med. Tak. Du også. Og tak for, at vi skal lige ende grøn. Så var noget giftigt, blev det bare gravet ned.
stiger mit trit. Om vi kunne se til mørket, for vi åder os op til smidt. Lidt en hjerneskade, dårlig ånd, dårlig ting. Men der var ingen fag.